Hodja fra Pjort af Ole Lund Kirkegaard. I landet Bogislav ligger byen Pjort, og i byen Pjort bor drengen Hodja. Det er ham, den her bog den handler om. Ham og det røde tæppe. Men før jeg fortæller dig mere om drengen Hodja, vil jeg fortælle dig lidt om den by, hvor han boede. Byen Pjort ligner alle andre små byer i landet Bogislav. Det ligger ved bredden af den lille grumsede flod, og på den anden side af floden kan man se bjergene. Alle husene i Pjort er hvidkalket og har flade tage. Om aftenen, når solen er ved at gå ned bag bjergene på den anden side af floden, og luften er ved at blive kølig og klar, sidder mændene samtidig oppe på de flade hustage og ryger på deres vandpiber. Det hænder også, at folkene i Pjort sover oppe på deres flade tage. Så kan de ligge ganske stille i mørket og mærke duften af appelsintræer blomstre og se på stjernerne, inden de falder i søvn. Gaderne i byen Pjort er smalle og stejle. Ja, nogle af dem er så stejle, at de er brolagt med trammer. Rundt omkring i Pjort er der små, støvede torve. Her sidder købmændene og skrumærerne og tæppehandlerne i skyggen under deres markiser og venter på, at der skal komme nogen og handle med dem. I Pjort går næsten alle mænd med fis. Med fis, ja. Og snabelsko. Måske ved du ikke, hvad en fis er for noget, men jeg kan fortælle dig, at det er en lille rød hat, som på en prik ligner en urtepotte, der står på hovedet. Det ved folkene i Pjort nu ikke noget om, for de har aldrig set en urtepotte. Deres sko hedder snabelsko, fordi de har en lille snabel ude i spidsen. Sådan nogle snabelsko er mægtig rare at gå med. De klemmer ikke om tæerne, og de behøver aldrig at blive pudset. Så det er sikkert derfor, at mændene i Pjort er så glade for deres snabelsko. Og konerne i Pjort, ja, de går med store sorte kjoler og et lille fint slør foran ansigterne. Det eneste, man kan se af dem, er deres øjne og deres fødder. De ligner store sorte fugle, gør konerne, når de flagrer afsted gennem de smalle, stejle gader med deres vandkrukker på hovederne. Og hvad med de der slør? Ja, dem er konerne i Pjort lige så glade for, som mændene er glade for deres snabelsko. For når konerne går med slør for ansigtet, behøver de ikke at bruge læbestift, og ingen kan se, om de mangler et par tænder i munden. Det lyder alt sammen meget mærkeligt, men jeg kan fortælle dig, at bortset fra snabelskoene og slørene og vandpiberne, er folkene i Pjort ikke spor anderledes end alle andre mennesker i verden. Og nu er det vist på tide, at vi hører noget mere om drengen Hodja. Hodja var 9 år. Hver morgen gik han, ligesom de andre børn i Pjort, til skole for at lære at læse og skrive. Sådan som det nu er skik og brug i landet Bogislav. Men Hodja brød sig ikke meget om at lære at læse og skrive. For Hodja havde helt andre tanker ind i sit hoved. Hodja ville ud og se verden. En af de smalleste og stejleste gader i byen Pjort hed Skrædderens Gade. Her boede alle byens skrædder, og her boede også Hodja og hans far og mor. For Hodjas far var skrædder. Hver eneste dag sad gamle far Hodja i skyggen foran sit hus og syede, og så længe havde han syet, at han var blevet helt skilåret af det. For en skrædder skal holde øje med sit sytøj og sin nål, og jo længere hans tråd er, desto længere er der mellem sytøjet og nålen. Gamle far Hodja var en doven rad. Han brugte altid en lang tråd, og derfor var der altid langt mellem hans sytøj og hans nål. Og da han skulle holde øje med begge dele på én gang, sad hans øjne nu sådan, at det ene så nedad, og det andet så opad. Aldrig havde der i Pjort været så doven en skrædder som gamle far Hodja, og aldrig havde der nogen skrædder i Pjort skælet så meget som han. Du skal være skrædder, sagde gamle far Hodja, og så skælende på sin søn. Det er et godt håndværk. Næh, sagde Hodja. Jeg skal ud i verden og se mig om. Hodjas far rystede bare på hovedet. Slud og vrøvl, sagde han. Hvordan i verden har du fået sådan nogle griller ind i dit dumme hoved? Ak nej, søn. Bliv du hjemme i Pjort og bliv skrædder. Så er du tit på det tørre. Hvad er det tørre for noget, spurgte Hodja. kvækkede gamle far Hodja og gned skælmsk sit ene skilende øje. Ja, så kan du få et bitte hus og en bitte have med springvand og måske en bitte kone, hva'? Blæh, sagde Hodja. Jeg skal ikke have nogen bitte kone.
Ja, ja, sagde gamle far Hodja, og gned sig grøntende i skægget. Ja, ja, Sønneke, du bliver nok klogere. Men Hodja blev ikke klogere. I stedet for gik han ned til floden for at tale med fiskerne der. Fiskerne lå ude på den lille grumsede flod og vuggede op og ned, og fiskerne selv sad på flodbredden under nogle store sejl og røg på deres vandpiber. Er der nogen, der vil have mig med ned ad floden? Sagde Hodja til fiskerne. Jeg kunne godt tænke mig at komme ud i verden og se mig lidt om. Fiskerne slap deres vandpiber og stirrede på den lille dreng. Hvad var det, han sagde? Spurgte en af fiskerne. Jeg vil gerne med ud i verden, sagde Hodja. Fiskerne så på hinanden og begyndte at le. Ud i verden, råbte de. Vi så en lille fæghud ud i verden. Og så brølede de af grin, mens de slog hinanden på ryggen. Nogle af dem lå så meget, at de nær havde fået råden for deres vandpiber i den gale hals. Jeg er ikke et fæghud, sagde Hodja fornærmet. Jeg vil bare gerne ud i verden og se mig om. Knægten er gået fra forstanden, brølede fiskerne til hinanden. Men han bliver nu nok klogere. Og så fortsatte de med at brøle af latter. Øv, tænkte Hodja og træskede bort fra floden. De ville ikke have mig med. Så må jeg prøve noget andet. Nej, Hodja blev stadig ikke klogere. I stedet for gik han op til Lastdragernes Torv. Lastdragernes Torv var en stor, snavset og støvet plads. Der var fuld af vogne og æsler og muldyr, og bag vognene sad lastdragerne i deres beskidte tøj og drak blommebrændevin. Er der nogen, der vil have mig med ud at køre, spurgte Hodja, de snavsede lastdragere. Jeg kunne godt tænke mig at komme et lille smule ud i verden og se mig om. De snavsede lastdragere tog flaskerne med blommebrændevinen fra munden og stak deres lange næser frem for vognen for bedre at se Hodja. Hvad er det, knægten mukker over, spurgte en af lastdragerne. Hvis det er brændevin, han er ude efter, sagde en anden lastdrager, så stik ham nogen på toen. Jeg vil ikke have noget brændevin, sagde Hodja, men jeg vil gerne køre med ud i verden. Lastdragerne så på hinanden med røde øjne. Kør med ud i verden, råbte de og grinede til hinanden. Aldrig har vi hørt mage til gal snak. Og så lænede de sig tilbage og grinede endnu højere end før. Er der da ingen af jer, der vil have mig med, spurgte Hodja. Jeg vil så gerne ud og se mig om i verden. Hør, råbte den største og den fedeste af lastdragerne. Knægten bliver ved med at vrøvle. Ja, råbte en anden og rejste sig dinglen op. Skub af, knægt, og lad så folk drikke deres brændevin i fred. Øv, tænkte Hodja. De vil heller ikke have mig med. Og mens han traskede bort over det store, støvede torv, hørte han tydeligt, hvordan de snavsede lastdrager grinede, mens de råbte. Den tossede knæk bliver nok klogere end skønne dag. Men tro mig, Hodja blev stadig ikke klogere. Kapitel 2. Tæppet. Nej, som jeg allerede har fortalt dig, blev Hodja ikke spor klogere. Tværtimod. Dag ud og dag ind tænkte og grublede han over, hvordan han skulle komme ud i verden og se sig om. Har I hørt det, sagde folk i pjort til hinanden. Den skildrede skrædders søn er blevet tosset. Han snakker ikke om andet end at komme ud i verden. Hvad vil han mon der, spurgte nogen. Ja, det må guderne vide, sagde andre. Men han er jo også så lille. I skal se, han bliver nok klogere. Og så fortsatte mændene i pjort med at ryge på deres vandpiber, og konerne fortsatte med at bære vandkrukkerne fra brønden, sådan som de altid havde gjort. Tænkte Hodja. Ingen vil have mig med ud i verden. Ingen voksne vil have børn med nogen steder hen. Bare jeg har haft en båd ligesom fiskerne nede ved floden. Eller en vogn ligesom lastdragerne. Eller et bitte æsel. Men jeg har ingen af delene. Og jeg har heller ingen penge at købe dem for. En dag da Hodja sad på trappen foran sin fars hus og stirrede ud i det hede hvide solskin i den smalle gade og tænkte og grundede, så hans hoved knirkede, kom det gamle tæppevæver Elfasser forbi. Elfasser var en meget gammel mand. Hans hoved var rynket som en indtørret tomat. Hans store overskæg hang ham under næsen som en riskost, og han gik langsomt, mens han støttede sig til sin stok. Og så var hans øjne blå. Alle folk i pjort, og i hele Bukkeslav for den sags skyld, havde sorte øjne. Elfassers øjne var blå som havet. Men måske var det fordi, de var så gamle
og havde set så meget. Elfasa stansede foran Hodja. Her, brummede han inde under sit overskæg og så på Hodja med sine blå øjne. Hvad sidder du her og hænger for, knægt? Hvorfor er du ikke nede ved brønden for at drille konerne ligesom de andre drenge? Hvorfor jager du ikke efter kattene og fisker ved floden? Fordi jeg tænker, sagde Hodja. Oho, sagde Elfasa. Når så du tænker? Ja, der kan man se. Og hvad tænker du på, om man må spørge? Ja, verden, sagde Hodja. Det var ikke så let, sagde gamle Elfasa og trak i sit skæg. Det var med sanden ikke så let. Nej, sagde Hodja. Og nu har jeg tænkt i 5 dage, men folk siger, at jeg bliver klogere engang. Og der er ingen af dem, der vil have mig med ud i verden. Nej, det tror jeg gerne, sagde gamle Elfasa. Det tror jeg gerne. Folk her i Pjort er nogle fæhuder. De tænker ikke på andet end deres vandpiber og deres blommebrændevin. Men hvis du vil med ud i verden, så følg du blot med mig. Hodja var nærtrillet omkuld af forbavselse. Hvad siger du, råbte han og sprang op. Ved du, hvordan jeg kan komme ud i verden? Rolig, knægt. Rolig, sagde gamle Elfasa. Pas nu på, at du ikke vælter mig over ende. Jeg er næsten ikke til at rejse op igen, hvis jeg falder. Men Hodja var så ophidset, at han blev ved med at hoppe op og ned. Ved du, hvordan jeg kan komme ud i verden, råbte han. Skynd dig at fortælle mig det. Stille, sagde gamle Elfasa. Stille. Verden er fuld af ondskabsfulde folk med lange ører. Følg med mig hen til min butik, men lad være med at råbe op. Hodja fulgte den gamle tæppevæver gennem byens smalle gader, men han var så spændt, at han rystede over hele kroppen. Endelig nåede de til Elfasas lille butik. Elfasa stavrede gennem butikken og åbnede en smal dør. Bag døren var der et skummelt, støvet rum. Over alt langs væggene lå der store ruller af elgamle tæpler. Kom, viskede den gamle mand. Kom indenfor og luk døren, så ingen kan høre os. Hodja lukkede ophidset døren. Det var næsten mørkt i det støvede rum. Her grøntede Elfasa og træk et gammelt, halvmukken tæppe frem for en stor bunke. Det her må du låne, knægt. Hodja stirrede på tæppet. Jamen, sagde han, det er jo et tæppe. Det er det, sagde gamle Elfasa, og hans blå øjne plirede i halvmørket. Men det er ikke noget helt almindeligt tæppe, min dreng. Nå, sagde Hodja, og følte på det gamle tæppe. Hvad er det så? Det er, sagde Elfasa med hviskende stemme, et flyvende tæppe. Øj, råbte Hodja. Hurra! Shh, sagde Elfasa. Ikke så højrystet, knægt. Som jeg sagde før, verden er fuld af folk med lange ører, og et tæppe som det her må man passe særlig godt på. Verden myldrer med folk, som godt kunne tænke sig at få fingre i et flyvende tæppe. Hodja nikkede. Nu låner du det her tæppe, sagde gamle Elfasa. Men du har bare at passe godt på det. Der er snart ikke flere flyvende tæpper tilbage. Må jeg godt låne det, sagde Hodja. Øj, det er bare den bedste dag i mit liv. Hvordan gør man? Hvordan gør man? Spurgte gamle Elfasa. Åh, du mener, hvordan får man det til at flyve? Og det er den letteste sag i verden. Man ruller det bare ud og siger, flyv, og så flyver det. Men husk nu, hvad jeg har sagt. Pas godt på. Jep, sagde Hodja. Det skal jeg nok. Og så tog Hodja tæppet under armen og løb syngende og skrålende gennem byen for at prøve det på et øde sted. Nej, se nu der, sagde folkene i Pjort til hinanden. Nu er den skilløjet skræret søn blevet tosset. Nej, han bliver vist alligevel aldrig klogere. Den første flyvetur. Hodja løb gennem byen, og han standsede først, da han kom til en høj mur bag byen, hvor ingen kunne se ham. Med rystende hænder rullede han tæppet ud på jorden, og først nu så han, hvor kønt det var. Da det rullede sammen i Elfasas lille støvede butik, lignede det blot hvert andet gammelt tæppe. Men som det lå der i solen, glødede det i dybe røde farver, næsten som ild. Øj, mand, sagde Hodja til sig selv. Det smadrer spændende.
Han tørrede sin snabsko af og stillede sig forsigtigt på tæppet. Så sig om til alle sider, og da han var sikker på, at ingen så ham, råbte han, "Bliv tæppe!" Og tæppet for til værs med et sus. Det gik så hurtigt, at Hodja rullede af og trillede et langt stykke hen ad jorden. For skrækket sprang han op og skreg, "Hold for pokker!" Tæppet, der allerede var nået et godt stykke op i luften, standsede med det samme. Og der blev det hængende. Det så næsten ud, som om det hang og lå af ham. "Ned med dig!" råbte Hodja. "Og det er en fart!" Og med det samme sank tæppet ned, men ikke ned til Hodja. Nej, stille og roligt sank det røde tæppe ned på taget af et hus. Hodjas hjerte hoppede et par gange, og han blev kold af skræk. "Oha," tænkte han. "Hvordan skal jeg nu få fat i det igen?" Han løb hen til huset. Det var et stort, lukket hus. Og højt. Så højt, at den bitte knægt som Hodja måtte have fat i en stige for at nå op på toppen af det. Hodja stod og så op mod taget og var nær ved at tude af ærgelse. I det samme stak en kone hovedet ud af det lille vindue og råbte, "Skub af, knægt! Vi vil ikke have gadedrenge løbende rundt her." Og da Hodja ikke flyttede sig lige med det samme, kylede den vrede kone en krukke efter ham. "Hun er farlig," tænkte Hodja. "Jeg må hellere gemme mig lidt." Han listede sig rundt om huset og skjulede sig i en port på den anden side. Det var en lang, mørk port, som endte i en lille gård. Hodja kunne høre en hest skrabe mod brostenene derinde. "Hør," tænkte han, "måske er der noget inde i den gård, jeg kan bruge." Han listede forsigtigt igennem porten og kiggede ind i gården. Det var et lille brolagt gårdplads, fuld af gamle lædersække og tomme vintønder, og midt i gården stod hesten. Hodja stirrede på den, ikke fordi der var noget mærkeligt ved den. Den lignede som end alle andre heste. Men der var bundet noget fast til den ene side, som fik Hodja til at trække vejret hurtigere. Det var en stige, en lang, dejlig stige. "Øj," tænkte Hodja, "jeg er heldig i dag. Det er lige netop sådan en stige, jeg har brug for, men den er vist alt for tung for sådan en lille fyr som mig." Der var stille i gården. Den eneste lyd, der hørtes, var hesten skraben med hovene mod brostenene. "Gården er tom," tænkte Hodja. "Der er ingen mennesker derinde. Jeg tror alligevel, jeg vil prøve, om jeg kan løfte stigen ned fra hesten." Han sneg sig ind i gården. Men lige netop som han nåede hen til hesten, blev en dør lukket op, og en snavset mand med lange sorte skægstubbe kom grøntende ud. Hodja var nær, trimlede omkuld af skræk. "Hør," brummede den snavsede fyr og gik hen mod Hodja. "Hvad skal det her betyde?" Det ved jeg ikke," stammede Hodja og var klar til at stikke af gennem porten. "Nej, det tænkte jeg nok," grønnede manden ejet. "Her kom en slæbende med en stige langvejs fra for en usel lille betalen, og så er der ikke en sjæl her i huset, der aner, hvor den rådne stige skal stå." Han så rasende på Hodja med røde øjne, men Hodja var pludselig ikke det mindste bange mere. "Ha," tænkte han fornøjet, "den mand er lastdrager. Han hører slet ikke til i huset her, og det er slet ikke mig, han er gal på. Og nu ved jeg lige bestemt, hvordan jeg kommer op på taget af huset." "Hør," sagde han til lastdrageren, "jeg ved godt, hvor den stige skal stå." "Nå," brummede lastdrageren og krassede sig i skægstubene. "Endelig et fornuftigt menneske. Og hvor skal jeg så sætte den, om jeg må spørge?" "Derom," sagde Hodja og pegede, "gennem porten og om på den anden side af huset, hvor der er et lille vindue." Lastdrageren gjorde, som Hodja sagde. Han løftede den lange, tunge stige ned fra hesten og bar den stønnende gennem porten og om på den anden side af huset, hvor det lille vindue sad. "Godt, jeg ikke selv skulle have båret den," tænkte Hodja og kned sig fornøjet i hænderne. "Så vil jeg have været mindst et år om det. Så tung er den." Lastdrageren stillede stigen fra sig ved muren og børstede sin trøje af. "Så," sagde han, "er det godt?" "Fint," sagde Hodja og begyndte at klatre op ad stigen så hurtigt han kunne. Men han var ikke noget mere end 6 trin op, før konen stak hovedet ud af vinduet og vrælede. "Hvad i alverden skal det her betyde?" "Uha," tænkte Hodja og røg et par trin højere op. "Det bliver værre og værre, det her." Og så klatrede han videre, som om djævlen var i hælene på ham. "Hør, de dernede," skreg konen til lastdrageren. "Hvad bilder de dem ind? Hvad skal den vemmelige stige stå her for?" Sagde lastdrageren og mobbede, så både konen og Hodja kunne se ham langt ned i halsen. "Den unge herre sagde, at stigen skulle stå her." "Den unge herre," skreg konen. "Er det den lille gadedreng, de taler om? Kan de så se, de kommer op
henter ham ned, og det med det vunds. Nå, så han har lavet skæg med os, frue, visede lastdrageren, og skulede rundt op mod Hodja, der var nået halvvejs op ad stigen nu. Nå, så det har han. Men nu skal jeg få fat i den ægte lille strøder og dreje halsen om på ham, skal jeg. Og mens konen blev ved med at skille og smelle i vinduet, klatrede lastdrageren arigt væsende efter Hodja. Hodja var i mellemtiden nået næsten op på taget, men lastdrageren, der jo havde meget længere ben, klatrede hurtigere til værs. Og da Hodja nåede kanten af taget, var lastdrageren lige i hælene på ham. De skal nok få fat på ham, hylede konen, der var ved at falde ud af vinduet for at se, hvad der skete. Han kan nemlig ikke komme væk fra taget igen. Ha, tænkte Hodja. Nå, så det tror du ikke. Han sprang ind på det flade tag. Tæppet lå, hvor det skulle, lige foran ham og glødede i solen med sin mørke røde farver. Hodja kastede sig op på det, klamrede sig til det med både arme og ben, og lige netop i det øjeblik, lastdrageren stak næsen op over taget. Skalt skreg Hodja, flyv! Og denne gang blev Hodja hængende, lydløst som en stor rød fugl. Strøg han bort lige for næsen af lastdrageren. Gø-gø-gø-gø, kvækkede lastdrageren og klamrede sig til stigen. Gø-gø. Og hvis Hodja ikke havde haft så travlt med at klamre sig til det røde tæppe, ville han have set, at lastdragerens ansigt blev hvidt som et lagen. De snavsede skægstubbe strittede som pikkene på et forskrækket pindsvin, og de røde øjne var ved at trille ud af hans hoved. Få nu fat i ham, de der, brælede konen ned fra vinduet. Hvad venter de dog på, mænd? Men lastdrageren svarede hende slet ikke. I stedet kurrede han ned ad stigen, og mens konen måbende kiggede efter ham, styrtede han hylende bort fra huset og forsvandt i de smalle gaders mørke skygge. Men højt over byens tage svævede Hodja lykkeligt afsted. Det var et vidunderligt tæppe, gamle elfarser havde givet ham. Når han sagde, flyv ned tæppe, så dykkede det røde tæppe ned i store bløde dyk, og når han sagde, flyv op tæppe, så for tæppet til vejr som en raket. Han drejede til højre deroppe og til venstre, og han fløj lige ud. Han fløj så stærkt, at vinden peb ham i ørerne, og håret var ved at blive revet af hovedet på ham. Han fløj langsomt og duvede afsted gennem luften, som havde han ligget på en tømmerflåde på en stille skovsø. Hele dagen fløj han rundt deroppe. Han så ned på byen. Der var lille bitte på folkene, der lignede små sorte biller, og på den grumsede flod, der lignede en bæk. Først da solen gik ned, fløj han hjem. Han landede stille og blødt på sin fars hus og lagde sig til at sove på det glødende røde tæppe med en stor klump frød inde midt i maven. Da Hodja vågnede den næste morgen, vidste han lige med det samme, at han lå på verdens dejligste tæppe. Og uden at rejse sig op, sagde han til tæppet, "Bliv en lille tur, tæppe!" Tæppet lette forsigtigt fra taget med den søvende i Hodja og fløj en morgentur over den sløve by. Fra tæppet så Hodja solen stå op langt ude i disen, og nedunder sig så han, hvordan de første morgen gnavende koner gik til brønden for at hente vand. Han så mændene stå i de smalle gader og tænde de første vandpiber, og han så børnene chokke til skole med deres bøger under armen, mens de var ved at gabe kæberne af led. Ha, tænkte Hodja, i dag skal jeg ikke i skole. I dag flyver jeg ud i verden og ser mig lidt om. Han fløj tilbage til taget på sin fars hus, rullede tæppet sammen og gemte det bag en stor krukke. Så gik han ned til sin far, den skælderøjede skrædder, som allerede sad og syede i skyggen af sit hus. I dag, sagde Hodja, rejser jeg ud i verden. Åh nej, knækkede hans far knaven og holdt op med at sy. Nu ikke mere det sludder, dreng. Hent dine bøger og gå i skole. Jeg vil ikke høre mere om at rejse ud i verden. Jamen, sagde Hodja, jeg rejser nu altså alligevel. Men nu blev gamle far Hodja for alvor vred. Hvis du ikke med det samme holder op med at vrøvle om det rejseri, råbte han, og havde nær stukket nålen igennem sin ene finger. Skal jeg give dig en endefuld, og det er lige på stedet? Nå, sagde Hodja. Og hvordan har du i øvrigt tænkt dig, at du ville komme ud i verden, grundede far til Hodja. Du har måske tænkt dig at flyve, hva? Ja, sagde Hodja. Hvad for noget, skreg gamle far Hodja, rasende. Skal du nu lave krig med din gamle far, din dovne valp? Nej, sagde Hodja, jeg flyver bare på mit flyvende tæppe. Gamle far Hodja kastede sig ned på gaden og vred sig, mens han skreg. Med dit flyvende tæppe, åh du dorske knægt. Ved du ikke, at flyvende tæpper slet ikke findes? Alt den snak om flyvende tæpper er det pure løgn og opspind.
Åh nej, hvad har jeg arme elendige skrædder dog gjort, siden jeg har fået så tåbelig en søn at trækkes med? Altså, det ved jeg ikke, sagde Hodja. Ak, råbte gamle far Hodja. Du er den mest uduelige søn, jeg nogensinde har haft, og du er desværre også den eneste. Og lære noget, vil du ikke. Hvad skal det dog ende med? Jeg ved det ikke, sagde Hodja. I det samme gik døren op bag Hodja, og hans mor stak hovedet ud på gaden. Hør, sig mig en gang, sagde hun. Hvad i verden er det for en larm? Se en gang, råbte far Hodja og pegede på Hodja. Se en gang, Mutter, den skøre knæt vil rejse sin vej. Nå, sagde mor Hodja. Og hvad så? Jo, ser du, Mutter, grundede far Hodja. Knækken påstår, at han vil flyve på et tæppe. Hvad giver du mig? Sikke noget snak. Flyv på et tæppe. Nå, så det vil han, sagde mor Hodja, og pustede sig op som en ballon. Nå, så det vil han. Og hvad har du så imod det, din gamle drivert? Far Hodja fik et forskrækket blik i sine skilende øjne. Sagde han måbende. Nu skal jeg sige dig en ting, fatter brude, mor Hodja, så hendes slør blafrede foran hendes ansigt. Hvis Hodja virkelig har et tæppe, der kan flyve, så lad ham dog rejse ud og se sig om. Sådan nogle drenge har godt af at lære noget. Jamen, netop, sagde far Hodja ejet. Han skal i skole jo. Nej, sagde mor Hodja. Han skal ud og flyve. Og så tog hun Hodja i nakken og trak ham med gennem huset og ud i den lille have med springvandet. Men, sagde hun til Hodja, du kommer nu ikke afsted, før du er blevet vasket og friseret. Hun stillede en stor traphjælke ud midt i haven og fyldte den med sæbevand. Og skønt Hodja strittede imod det bedste, han havde lært, blev han puttet i baljen og skrubbet fra øverst til nederst. Da mor Hodja var færdig med at skure ham, kunne hun næsten ikke kende ham. Ja, sagde hun. Nu kan jeg vist godt være bekendt at sende dig afsted. Og husk nu at opføre dig ordentligt. Ikke noget med at lave gale streger og drille fredelige folk. Så fyldte mor Hodja en pose med mad og gav Hodja et par småmønter med i lommen. Oppe på taget rullede Hodja det røde tæppe ud, og da hans mor så det, slog hun hænderne sammen og råbte, I, hvor er det tæppe dog kønt. Pas godt på det, min dreng. Det lovede Hodja sin mor. Han satte sig godt til rette på tæppet med sin madpose, vinkede til hende og råbte, Flyv ud i verden, tæppe! Og mens tæppet lettede fra taget og strøg ud over byen med den lykkelige Hodja, stod mor Hodja tilbage på taget og tørrede en lille tåre bort fra kinden. Men nede i gaden sad far Hodja. Han syede som en rasende, mens han ej blev ved med at vrisse for sig selv. Pøh, flyv med tæppe! Jamen, hvad er det for noget studer? Han så vranden op mod himlen, og netop i det øjeblik strøg Hodja bort fra taget på sit tæppe. Gamle far Hodja tabte sit sygtøj og stirrede. Og da han så Hodja stikke næsen frem fra tæppet og vinke ned mod gaden, udstødte han et højt grønt, greb sig til hovedet og løb ind i sit hus, hvor han rystende gemte sig under sin seng. Ja, sådan forlod Hodja byen Pjort en stille sommermorgen, og lad os nu høre, hvorledes det videre gik ham. Hodja kommer til byen Peto. Der gik nu 4 dage, og i de 4 dage fløj Hodja over det meste af landet Bugislav. Han så høje blå bjerge og vældige øde gule ørkner. Han så byer med skinnende tårne og støvede palmer langs gaderne, og han så brede floder, der langsomt gled afsted mod havet langt borte. Og aldrig havde Hodja troet, at verden kunne være så stor. Verden er det største, der findes, tænkte Hodja. Min mor bliver glad, når jeg fortæller hende om alle de ting, jeg har set. I de 4 dage, Hodja sådan fløj rundt og kiggede ned på landet Bugislav, sov han hver nat på sit tæppe oppe i luften, og han spiste alt den mad, som hans mor havde givet ham med. Men nu, på 4. dagen, følte Hodja sig både træt og sulten og tørstig. Hen under aftenen, da solen var ved at gå ned, og himlen blev lysende grøn og gul, fik Hodja øje på en by langt borte. Og, sagde Hodja, hvad er det mon for en by? Den er meget større end alle de andre byer, jeg har set. Og det passede. For den by, Hodja havde fået øje på, var selveste Peto, Bugislavs hovedstad. Hodja kunne se dens mange tårne skinne som guld i aftenlyset. Og midt i byen kunne han se sultanens palads. Sultanen var den rigeste og mægtigste mand i Bugislav. Så rig var han, at han kunne have købt alverdens kameler og æsler og heste. Men da han ikke anede, hvad han skulle bruge så mange dyr til, lod han være.
Det mærkeligste ved sultanen var nu ikke, at han var lands rigeste og mægtigste mand, for det skulle jo en eller anden være. Nej, det mærkeligste ved ham var, at han ikke kunne nøjes med én kone. Derfor giftede han sig med en ny kone hver uge, og på den måde havde han med tiden samlet sig 234 koner, som alle sammen boede i hans palads. De bestilte ikke andet end at snakke og spise og sove, og derfor var de alle sammen så runde og tykke, som fyldte vinsække. Alt det vidste Hotna nu ikke noget om endnu. Han så bare den store by dybt nede under sig og bestemte sig til at lande og se lidt på byen. Men, tænkte Hodja, hvis jeg lander inde i byen og opdager folk, at jeg har et flyvende tæppe, og så stjæler de det sikkert fra mig. Jeg vil lande på et øde sted, hvor ingen kan se mig. Et stykke uden for Peto lå en lille skov, og bag den landede Hodja. Han rullede tæppet sammen, tog det under armen og traskede ind i den store by. Da han var kommet igennem byporten, standsede han forskrækket og så sig om til alle sider, for aldrig havde han set noget lignende. Byen Peto myldrede med mennesker, som havde den været en kæmpemæssig myretue. De smalle gader masede folk i alle størrelser og tykkelser og i alle slags mærkelige dragter rundt mellem hinanden. Og der var én larm, som i hundrede smedeværksteder. Klokker ringede, vogne knagede og knasede, børn hylede, æsler skrydede, kameler hostede, mænd råbte og bandede, koner vinede og skældte ud. I boderne stod de handlende og råbte endnu højere, for at folk skulle få øje på dem. Luften var tyk af os og stank af sved, æselmøg og nystigt forkød. Det varede et stykke tid, inden Hodja tog sig mod til og masede sig ind i det flimrende, larmende myller. Trængsel omkring ham var så stor, at han næsten blev båret afsted. Øj, tænkte Hodja forpustet. Hvor må jeg ender hen? Han klamrede sig til sit tæppe, for at det ikke skulle blive reddet fra ham, og imens blev han skubbet og puffet og maset igennem en snæver, snavset gade, der endte i torv. Torvet var en stor stenet plads. Langs husmurene stod kameler bundet ved siden af hinanden. Bag en pille sad en mand og spillede på en tynd fløjte, og foran ham stod en flettet kurv med to slanger. Hodja stod stille og så på manden med fløjten. De to slanger i kurven bugtede sig op og ned, mens manden spillede. Til sidst lagde manden fløjten fra sig, trak slangerne op i kurven og hængte dem om halsen. Hodja trådte forskrækket et par skridt tilbage og var nær faldet over en mand, som lå og sov på jorden. Uha, tænkte Hodja. Det er sandelig en farlig by, den her. Men nu vil jeg finde noget mad, for jeg er helt tom i maven. Hodja masede sig vej over torvet. Et sted kom han til en brønd, hvor en kone var ved at trække vand op i en krukke. I, tænkte Hodja. Hvor er jeg i grunden tørstig? Han gik hen til konen og så på hendes krukke. Må jeg få lidt vand, spurgte han. Jeg er så tørstig. Konen så mistroisk på ham. Hør en gang, sagde hun. Hvor har du fået det tæppe fra? Sagde Hodja. Hjemmefra. Konen satte krukken fra sig og kom nærmere. Der er ingen børn, der sådan går rundt og får tæpper, sagde hun, og så endnu mere mistroisk ud. Du har vel ikke stjålet det, hva'? Nej, sagde Hodja og forsøgte at komme bort fra konen. Nej, det er mit tæppe. Men nu begyndte konen at skrige op. Stop ham, hylede hun. Han har stjålet et tæppe. Nogle folk i nærheden stillede sig op omkring Hodja og så på hans tæppe, og en læset mand med snavsede tæer og sandaler greb Hodja i armen. Hit med det tæppe, sagde han med en grødet stemme, der lød, som når man saver en gren over. Hit med den, din tyveknægt! Hodja prøvede at rive sig løs, men manden holdt godt fast, og mens manden i det lasede tøj holdt Hodja, trak konen tæppet fra ham. Tæppet er mit, sagde konen. Knægten har stjålet det fra mig, mens jeg stod og trak vand op af brønden. Det er løgn, sagde Hodja, og sprallede for at komme løs. Hvad er det, væsede konen og rullede tæppet ud på jorden og pegede på det. Er det måske ikke rødt? Jo, sagde de folk, der stod omkring dem. Det er det da. Og er det så måske ikke mit? Spurgte konen. Jo, sagde folkene. Så må det ganske bestemt være dit. Godt, sagde konen og stillede sig på tæppet. Der ser du din lille grimme tyveknægt. Forsvind så med dig. Hodja så bedrøvet på sit tæppe, men så fik han pludselig en idé. Flyv, tæppe, skreg han. Og inden konen nåede så meget som at blinke, var tæppet fløjet. Og hun selv lå og rullede rundt på jorden med benene strittende lige op i luften.
Nogle af folkene blev så forbavset, at øjnene ved at rulle ud af hovedet på dem, og andre begyndte at grine, så tårerne trillede ned af kinderne. Og den lasede mand med den knirkende stemme slap sit tag i Hodja. Pist, sagde han, og væk var Hodja. I en lille sidegade kaldte han på tæppet, og så snart det var landet ved siden af ham, rullede han det sammen, stak det ind under armen og benede afsted ind i byen Petos snævreste gader. Pyh, tænkte Hodja, da han endelig var standset for at puste ud. Jeg må passe bedre på en anden gang. Han stillede sig i en portåbning og kiggede ned ad gaden for at se, om nogen fulgte efter ham. Der var ved at blive mørkt, og der kom mange folk myldrende forbi ham. Men ingen af dem lignede de folk, der havde set ham på torvet. Ha, tænkte Hodja, der nagede jeg dem. Og så traskede han fornøjet videre for at finde et sted, hvor man kunne købe lidt mad. Men hvis Hodja havde set sig ordentligt om, ville han sikkert ikke have været helt så fornøjet. For da han forlod portåbningen, steg en lille skygge sig efter ham. En lille skygge i en stor, brun kappe. Rotten. Hodja vandrede rundt i de krogede gader for at finde et sted, hvor han kunne købe noget mad for de småpenge, hans mor havde givet ham med på rejsen. Men alle steder var folk ved at lukke deres boder og butikker. Porte og døre blev smækket i for natten, og ingen ville sælge ham så meget som et stykke tørt brød. Folk så bare gnavende og mistroisk på ham, eller også lod de bare som om de slet ikke så ham. Men Hodja var ikke sådan at slippe afsted med. Vil I sælge mig noget, eller vil I ikke, råbte han. Væk med dig, snærede en kone og slog efter ham med en kost. Vi vil ikke have noget tiggeri her. Hvad bilder sådan en lille skurk så ind, gruntede en fed mand. Køb brød på den her tid af dagen. Jeg har aldrig hørt noget lignende. Skrub nu hellere hjem i seng. Øv, tænkte Hodja. Sikke en møgby den her. Han sparkede ærgerligt til en tom dåse, der lå flød i rendestenen. Hvis bare jeg ikke var så sulten, tænkte han, ville jeg flyve min vej. Men i sådan en kæmpe stor by, må der da være et sted, hvor man kan få lidt at spise. Det var blevet helt mørkt nu. Kun nogle få usle lamper blussede rundt omkring i de snævre gader. Og alle de mange mennesker, som gaderne hele dagen havde været myldrende fulde af, var nu næsten forsvundet. Men kun musene og rotterne pilede frem og tilbage i snavset mellem de mørke huse. Og hele tiden fulgte en lille skygge efter Hodja. Den skygge, som fulgte så fast i hælene på Hodja, tilhørte en lille bleg mand ved navn Ali Ben Hasik. Det navn havde han fået for mange år siden af sine forældre. Men siden havde folkene i Petto glemt, hvad han hed. I stedet kaldte de ham Rotten. Og som han nu sneg og luskede sig langs de slimede husmure, lignede han også ganske grangivligt en stor rotte. Hans blege ansigt endte i en lang spids næse, og oven over næsen sad et par modbydelige smalle øjne og plirrede ondskabsfuldt. Hæh, viskede Rotten til sig selv. Hæh, ham den lille dreng. Han har et tæppe, som jeg godt kunne tænke mig at få fingre i. Jeg så det henne på torvet, og jeg ved nok, hvad sådan et tæppe kan bruges til. Rotten smuttede omkring et hushjørne. Ja, pep han. Se nu den stakkels dreng der. Han kan ikke få noget at spise. Nej. Han går og går, og jo mere han går, jo mere sulten bliver han. Ja. Om lidt bliver han så sulten, at han får ondt i maven af det. Rotten stod stille i en port og gned sig i hænderne. Ja, mumlede han. Jeg ved nok, hvad sådan et dejligt tæppe kan bruges til. Men jeg må være forsigtig, for drengen er jo ikke dum. Jeg må være listig, ja. Meget listig. Imens traskede Hodja videre, uden at ane noget som helst om, at Rotten fulgte efter ham. Endnu en gang prøvede han at købe brød, men begge steder måtte han springe bort for ikke at få et spark. Øv, tænkte Hodja. Folk i den her by er nogle gnævende spektakler. Jeg kan vist lige så godt rulle mit tæppe ud og flyve et andet sted hen, for her får jeg ikke noget. Han stansede og skulle netop til at rulle sit tæppe ud på gaden, da en lille, bleg mand kom løbende og stillede sig op foran ham. Ædle herre, råbte den lille, blege mand og bøjede sig helt ned til jorden. Jeg ser, at du er ved at forlade vores by. Jeg ser, at du er meget sulten. Hvordan kan du sige det, spurgte Hodja og stoppede hurtigt tæppet om på ryggen. Ædle herre, miskede den lille mand med en pipende stemme. Jeg hører, at din mave rumler, og din tarme skriger. Jeg kan ikke høre noget, sagde Hodja og lyttede.
Nej, men det kan jeg, sagde den lille mand. Jeg har meget gode ører. Følg blot med mig, ædle herre, så skal jeg sørge for et måltid mad til dig. Jamen, sagde Hodja, som ikke brød sig om den lille mand. Jeg har ikke ret mange penge. Ja, piber den. Nå, det har du ikke. Det var ærgerligt. Jeg mener, det gør skam ikke noget. Vi er meget gæstfri her i Petto. Meget gæstfri. Nå, sagde Hodja. Det forstår jeg ikke rigtigt. Jeg har nu da ellers fået tæv alle de steder, jeg har prøvet at få noget at spise. Åh, skreg rotten. Hvad er det for nogle usle folk, du har mødt? Dem må vi melde til politiet i morgen. Men kom nu kun med mig, lille ven. Jeg ved, hvor du kan få den dejligste mad, som tænkes kan. Kom kun, og glem ikke dit tæppe. Hodja blev øjeblikkeligt stående og så på den lille mand. Grim er han, tænkte Hodja. Og lum skal se på. Men hvis han giver mig noget at spise, kan det jo være lige meget. Han er simpelthen ikke større, end jeg kan løbe fra ham. Altså fulgte Hodja efter rotten. De gik gennem flere gader og smøger, og standsede til sidst uden for en skummel krog. Her, peb rotten og skubbede døren op. Kom indenfor. Krogstuen var næsten tom. Der sad kun et par sløve halvgamle mænd og drak brændevin i et hjørne. I enden af krogstuen stod krogverden. Hør, sagde krogverden. Hvad vil I her? Rotten smuttede over gulvet og viskede nogle ord i øret på ham. Åh, mumlede krogverden og smilede. Nå sådan? Ja, peb rotten med høj stemme. Og denne edle unge mand skal have den bedste mad, krogen kan lave. Krogverden smilede og nikkede og forsvandt ud i køkkenet. Imens satte Hodja og rotten sig ved et bord, men Hodja anbragte for en sikkerheds skyld sit tæppe sådan, at han kom til at sidde på det. For, tænkte han. Gamle Elfarser sagde, at verden er fuld af lumske folk, som godt kunne tænke sig at få fingre i det tæppe. Og ham, den lille blege Karl der, stiger hele tiden på det. Jeg må passe godt på, og når jeg nu har fået noget at spise, flyver jeg min vej. Så kan han sidde der og grønte og sige, hehe, lige så meget han har lyst til. Det varede ikke længe før maden blev båret ind, og aldrig havde Hodja set så dejlig mad. Først nu forstod han rigtigt, hvor sulten han var. Det var sandelig også rare sager, den gode krovært bar ind på bordet. Der var nyrøget forkød, kalkuner og duer med mandler og honning, runde, friske bagte brød og søde pandekager med syltetøj. Hodja kastede sig over maden og åd og gnaskede, så han var ved at få maden i den gale hals. Han åd, ja, og glemte ganske både rotten og det røde tæppe. Spis du bare, mumlede rotten. Spis du bare, bitte dreng. Han fyldte et stort glas med vin, og da Hodja havde drukket vinen og spist så meget, at de sidste pandekager sad ham i halsen, begyndte han at nikke med hovedet. Til sidst lagde han sig ind over bordet og faldt i søvn. Han snorkede så resterne af kalkunerne og pandekagerne hoppede på bordet, og han mærkede ikke, hvorledes han blev løftet op fra stolen og båret hen i et hjørne af krogstuen og lagt på nogle gamle snavsede sække. Nej, Hodja sov som en sten, mens han lykkeligt drømte om sit tæppe og om alt det sære og mærkelige, han havde oplevet de sidste 4 dage. Korsmedene. Hodja sov som en mursten, indtil nogen ruskede voldsomt i ham. Først forstod han slet ikke, hvor han var, men da han fik øje på kromandens lumske fjæs, huskede han pludselig det hele. Hvor mit tæppe? Råbte han og sprang forskrækket op. Dit tæppe, sagde kromanden og så ud, som om han ingenting forstod. Hvad for et tæppe? Mit røde tæppe, råbte Hodja. Hvor er det? Og hvor er ham, den lille fyr med det spidse hvide hoved, der hele tiden sagde he-he? Åh, ham, sagde kroværten grinende. Han forsvandt i går aftes. Forsvandt han, råbte Hodja. Hvor gik han hen? Men aner det ikke, sagde den lumske krovært. Men se nu at komme væk med dig, for her kan du ikke blive. Jamen, sagde Hodja ophidset. Så du ikke, om han havde mit tæppe med, da han gik? Sagde kroværten. Jeg ser kun det, jeg vil se. Men nu, du siger det. Han havde da vist godt nok et eller andet under armen, da han gik. Noget, der godt kunne ligne et gammelt, møllet tæppe. Åh, råbte Hodja og rev sig i håret. Jeg er store torsk, jeg er enorme fæhoved. Og hvad må gamle elfasser vil sige? Ja, det aner jeg virkelig ikke noget om, sagde krogverden. Men se nu at forsvinde herfra, inden jeg bliver galt i skralden. Ved du ikke, hvor han gik hen? Spurgte Hodja, mens krogverden skubbede ham ud af krogens dør. Som jeg allerede har sagt, grundede krogverden. Så ved jeg ikke noget. Jeg ved aldrig noget. Det er nemlig det klogeste. Forstår du?
og med en skrællende latter smækkede han døren efter Hodja. Æv, tænkte Hodja, da han stod alene på den smalle gyde foran den lukkede kro. Folk i den her by er dog de største slyngler, der findes. Bare jeg vidste, hvor ham den lille grimme Karl er gået hen med mit tæppe. Han så op og ned af gyden. Katten så også, råbte han. Det er ikke til at finde ud af noget i den her by. Og I er alle sammen nogle slyngler og nogle skurke. Han stampede rasende i brostenen og spruttede af raseri. Oha, oha, sagde en gammel mand, der i det samme kom forbi. Aldrig har jeg dog set så vred en dreng. Ved profetens skæg, det har jeg ikke. Hvad går der dog af dig? Hvad går der af mig? Råbte Hodja. Ja, først vil folk ikke sælge mig mad, og bagefter stjæler de mit tæppe. Gamle elfasser bliver rasende. Elfasser, elfasser, brummede den gamle mand. Ved profetens skæg. Var det elfasser, du sagde? Hodja nikkede. Har han dog et skæg, der ligner en kost? Spurgte den gamle mand. Ja, sagde Hodja. Han er tæppevæver hjemme i Pjort. Ved profetens skæg, råbte den gamle mand. Det må være ham. Han omfavnede Hodja. Min kære dreng, sagde han. Hvordan har min gamle ven Alfasa det? Lige nu har han det godt, sagde Hodja. Men når jeg kommer hjem uden mit tæppe, bliver han sikkert rasende. Hvad er det for et tæppe, du taler om? Spurgte den gamle. Et rødt et, sagde Hodja. Et dejligt rødt tæppe, som kan flyve. Ved profeten skæg, råbte den gamle og omfavnede igen Hodja. Det tæppe kender jeg. I gamle dage fløj Alfasa og jeg rundt i hele Bugis lav på det tæppe. Et pragtfuldt tæppe, ja. Og hvor har du det nu? Jamen, det blev stjålet, sagde Hodja og så flov ud. Hvad er det? Råbte den gamle mand. Hvem har gjort det? Hodja fortalte den gamle mand, hvad der var sket dagen før. Med profetens skæg, brummede den gamle mand. Det var dog skrækkeligt. Og den fyr, som gav dig noget at spise, var lille og bleg. Lignede han en rotte? Ja, sagde Hodja. Netop, en rotte. Oha, sagde den gamle mand. Det var ikke så godt. Nej, det ved profetens skæg, det ikke var. Men nøj må vi jo finde ud af. Kom, vi går hen i kårsmagens skæg. Hvad skal vi der? Spurgte Hodja. Jeg er kårsmag, sagde den gamle. Jeg hedder Salep, og jeg vil gerne hjælpe dig. Går du med? Ja, råbte Hodja og blev igen i godt humør. Det vil profetens skæg, jeg gør. Brummede gamle Salep. Du var vist noget af en spøgefugl, hva? Korsmedernes gade var lang og kroget, men renere end de fleste andre gader i Peto. Overalt hang der nypudsede kårgryder og kårkander på murene, og fra værkstederne lød der mundre hammerslag. Halløj, Salep, råbte korsmeden til den gamle. Halløj med dig, din gamle skurk. Men ingen af dem mente noget ondt med det. De lå venligt til ham, mens han traskede gennem gaden med Hodja i hælene. Som du ser, sagde Salep til Hodja. Korsmændene er flinke folk, og de ved mere end de fleste her i byen. Har du hørt det sidste nye? Råbte et par korsmænd til Salep. Har du hørt de sidste nye rygter? Gamle Salep spidsede ører. Nej, sagde han. Hvad er det for rygter? Jo, ser du, sagde de to korsmænd i munden på hinanden. Vores allesammen sultan, som er fed som en blæsebæl og rig som vor herre selv, har fået sit højeste ønske opfyldt. Ved profetens skæg, brummede Salep. Kom til sagen, hvad er det for et ønske, han har fået opfyldt? Jo, ser du, plaprød de to korsmede videre. Vores allesammen sultan, som bruger hver eneste dag til at æde og drikke, og som nu har 235 kroner, der heller aldrig bestiller noget, han har sandelig fået sit største ønske opfyldt. Kom nu til sagen, I to snævre hoveder, sagde den gamle Salep. I snakker jo som to gamle tanter. Som vi sagde, fortsatte de to korsmede, uanfægtet. Som vi sagde, så har vores allesammens rullepølse af en sultan fået sit højeste ønske opfyldt. I morges, da han trillede sin tykke luksuskrop ud af sengen, stod der allerede en lille blegnæsset fyr med en gave til ham. Og ved I, hvad det var for en gave? Nej, sagde Salep og Hodja. Det var, råbte de to korsmede, et rødt tæppe, der kan flyve. Ja, hvad giver I os? Ved profetens hår og skæg, råbte Salep. Det må være det. Og vores sultan, sagde de to korsmede, vores allesammen største sultan og ædedolk udnævnte på stedet den lille grimrianske general. Når så det gjorde han, råbte Salep. Når så det gjorde han. Ja, han skulle have hugget hovedet af ham i stedet, for tæppet tilhører nemlig denne her dreng. De to korsmede slog forbavset hænderne sammen.
Jamen, råbte de, det er da skrækkeligt. Det er det, sagde gamle Salim. Og som alle og enhver ved, er det umuligt at komme ind i sultanens palads. Hodja, som ellers var lige kommet i strålende humør, blev helt bleg. Man kan ikke komme ind i sultanens palads, spurgte han. De to korsmede rystede på hovedet. Nej, sagde de. Det er lettere at stoppe en kamel gennem et nøglehul, end der at komme ind i vores allesammen sultans palads. Jamen, sagde Hodja. Jeg kan slet ikke få tæppet igen, så. De to korsmede rystede igen på hovederne og så ned i jorden. Imens stod gamle Salib og smågrundede og brummede og så meget tænksom ud. Hør, sagde han. Hvor har I slud jer tanter for alt det her vi? Af Donna Josef, sagde de to korsmede. Hende den unge pige, de kalder Perlesten. Og hvem er så Perlesten? Spurgte Salib. Åh, sagde de to korsmede og fnisede. Det er en yndig ung dame, som hver morgen bringer friske frugter til, hvor allesammens ballon er en sultan. Hun er den eneste, der får lov at komme ind i paladset. Ved alle profeters lange skæg, råbte den gamle Salib. Nu ved jeg, hvad vi gør. Han klappede begejstret og holdt jer på skulderen. I morgen tidlig, min dreng, kommer du ind i sultanens palads, så let som man stopper en ørn twist igennem et nøglehul. Tror du, sagde Hodja, og så igen glad ud. Ja, det vil alverdens langskægge profet, er jeg gør, sagde gamle Salib og lå muntert. Sultanens palads. Ganske tidlig næste morgen, netop som solen stod op og fik alle tårnene i Peto til at skinne som glas, traskede en køn ung pige i en stribet kjole gennem gaderne med et lille æsel. Over æselets ryg hang der et par store kurve fulde af saftige, friske frugter. Pigen fulgte nogle gader og drejede så ud på en stor, åben plads, der var brolagt med blanke sten. Duk dig, viskede hun. Nu kommer vi lige straks til paladset. Det var i sandhed et pragtfuldt palads. Netop nu i solopgangen glitrede og glimtede og funklede det i de skønneste farver. Midt i paladsets mur var der en vældig port, og i porten stod fire soldater med krumme sabler og så lige ud i luften. Pigen gik over på den store plads og standsede ved porten. Nå, sagde soldaten, der har vi nok den lille perlesten, der kom med frugter til vores høje sultan. Pigen lå. Hør min due, sagde soldaten, du har sandelig mange frugter med dig i dag. Lad mig snuppe et par stykker. Han stak den ene hånd ned mellem appelsinerne og melonerne, men han trak den til sig med et hyl. Hvad for noget, brummede han. Bi appelsineren! Pigen lå og trak hurtigt æslet ind gennem porten. Ja, råbte hun. I dag har jeg bidende appelsiner med. Soldaten stod måbende tilbage og stirrede efter hende. Hør, sagde han til de tre andre soldater. Har I nogensinde hørt om appelsiner, der kunne bide? De tre andre så på ham. Er du blevet skrubskør, spurgte de. Ja, brummede den først. Ja, det er jeg bange for. Den unge pige gik nu gennem en mængde smukke haver og gårde, hvor store springvand rislede og glitrede. På græsplænerne gik påfugle og flamingoer, og højt oppe under paladsets tage kvidrede svalerne. Om lidt kommer vi til køkkendørene, hviskede den unge pige. Hold dig klar. Hun trak sit æsel ind mellem to bygninger, hvor der var en høj, blåmalet dør. Nu viskede hun. Skynd dig! Frugterne i den ene af kurven begyndte pludselig at bevæge sig voldsomt. Så hoppede en dreng hurtigt ud af kurven og løb hen til den høje blå dør. Pas godt på dig selv, viskede pigen. Drengen nikkede og forsvandt gennem døren. Haha, sagde Hodja, da han var kommet igennem den store blå dør. For, som du sikkert allerede har gættet, var det ham, der havde siddet i kurven under frugterne. Det gik jo nemt nok. Nu skal jeg bare have fundet mit tæppe. Han så sig fornøjet omkring. Hodja stod i en stor, tom sal med høje søjler langs væggene. Øj, sagde han forbavset. Det er nogle store stuer ham, deres allesammens tykke sultan har. Han listede over gulvet og op ad en bred trappe. Oven for trappen var der to lange gange fulde af høje vaser med store duftende blomster. Hodja så sig forvildet omkring. Det er et ordentligt hus, det her, tænkte han. Hvor må jeg skal lede efter mit tæppe? I det samme hørte han stemmer, og hurtigt som en mus smuttede han om bag en af vaserne. Huh, råbte en dame. Skynd jer, piger. Sultanen vil have mere mad. Hvis ikke skynder jer, dør han ganske bestemt af sult.
Hodja kiggede frem på væsen og så nogle piger komme løbende med nogle store fade fulde af alle slags mad. De forsvandt bag et forhæng, men lidt efter kom de løbende tilbage. Du godeste, viskede den ene pige. Han har aldrig før spist så meget. Nej, viskede en anden pige. Det er sikkert, fordi han skal ud og prøve sit nye flyvende tæppe i dag. Hvad, tænkte Hodja. Når han skal ud og prøve mit tæppe i dag. Var jeg dog vidst, hvor det var? Jeg må hellere smutte hen og høre, om han siger noget om det. Forhænget var stort og fuld af folder, og der var ikke svært for en lille dreng som Hodja at skjule sig mellem dem. Der kunne for den sags skyld have stået 20 drenge af hans størrelse, uden at nogen ville have opdaget noget. Hodja kiggede forsigtigt ind i rummet bag forhænget, og der sad selveste sultanen. Aldrig havde Hodja set en så fed mand før. Den høje, rige sultan lignede på en prik en stor sæk kartofler, der flød ud over gulvet. Mere mad, skreg sultanen, eller I får alle sammen jeres hoveder hugget af. Og så smaskede han videre, så sovs og fedt løb ham ned af fingrene. Der blev skubbet til forhænget, og de to piger kom løbende ind i rummet med mere mad. I er bare et par kønne små høns, brummede sultanen. Synd, at I er så magre. Pigerne bukkede ærebødet. Mere mad, skreg sultanen. Vil I alle sammen sulte mig? Og pigerne sprang igen afsted som skræmte får. Øj, tænkte Hodja. Han er god til at spise. Ham ville min mor kunne lide. Hun siger altid, at min far spiser som en fugl. Langt om længe lod det til, at sultanen var blevet mæt, for han holdt op med at råbe på mere mad. I stedet råbte han, send mig min nye general her ind, ham den lille blege djævel. Hodja krøb sammen bag forhænget og ventede spændt. Et lille øjeblik efter kom rotten ind i rummet. Høje sultan, sagde han og bøjede sig helt ned til gulvet. Høje ærede sultan, hvorledes har I sovet i nat? Hvad rager det dig, brummede sultanen. Opfør dig ordentligt, ellers hugger jeg hovedet af dig. Rotten spjættede forskrækket. Sagde han. Lad være med at stå der og sige æh, sagde sultanen. For så hugger jeg nemlig også hovedet af dig. Ja, tænkte Hodja. Gør det. Gør endelig det. Nå, brummede sultanen. Hvor har du så lagt det nye dejlige tæppe, general Rotte? Jeg mener, stammede Rotten nervøst. Den ligger i rummet her ved siden af. Det var godt, sagde sultanen. Når jeg har spist til middag, flyver vi en tur. Nå, tænkte Hodja, det går vel nok nemt det her. Og ganske stille trak han sig ud af forhænget. Ha, tænkte han, nu ved jeg, hvor det er, og nu snupper jeg det lige for næsen af jer i to skurke. Men Hodja nåede ikke hen til rum ved siden af, for netop som han trak sig ud af forhænget, kom nogle af sultanens mange koner gående hed ad gangen for at sige godmorgen til ham. I, se, råbte de, en lille dreng. I, hvor er han altså yndig? Uha, tænkte Hodja, og løb ned ad gangen for at slippe væk. Men i det samme kom der akkurat lige så mange af sultanens koner fra den anden side. I, vinede de. Se den yndige lille dreng der. Kom her, lille nuttede ven. Dig må sultanen se. Han elsker børn. Og inden Hodja fik tænkt sig om, blev han grebet af de mange kvindemennesker. De bar vinende og henrygte den sprællende Hodja ind i sultanens værelse. Tænkte Hodja, det her går aldrig godt. Fangevogteren Grumme. Hør, brølede sultanen, da de vinende koner kom slæbende med den sprællende Hodja. Hvad i verden er det for en larm? Er det meningen, jeg skal hugge hovederne af jer alle sammen? Vinede konerne. Du aner ikke, hvad vi har fundet til dig, en yndig lille dreng. De gav et sæt i rotten, og som et lyn stod han ved siden af sultanen og viskede ham noget i ørene. Hvad? Brummede sultanen. Siger du, at den lille spirvip der ville stjæle mit tæppe fra mig, general Rotte? Rottens gule øjne plirrede ondskabsfuldt. Ja, pep han. Og nu er han sikkert kommet for at stjæle det igen. For at stjæle det fra selveste sultanen. Hold op med det hyleri, råbte sultanen til sine koner. Jeg kan knap nok høre, hvad generalen siger. Sæt drengen fra jer og forsvind i en fart. Åh, sagde alle konerne.
Vi må ikke tage ham med os. Han er så sød. Og jo, vi tager ham med os. Sultanen, som forstod, at konerne ikke ville af med Hodja, tænkte sig om. Hør, sagde han til sine mange koner. For det første er drengen ikke sød, og for det andet har han lopper. Konerne slap rædselsslagne Hodja og flygtede ud gennem dørene. Lopper, hylede de. Lad os komme ned og få et bad. Nå, general, brummede sultanen, da der igen var blevet ro. Mener du, at den knæk der er kommet for at stjæle mit flyvende tæppe? Rotten nikkede. Ja, viste han. Den lille gadedreng har fulgt efter mig i flere dage. Han er farligere, end han ser ud til. Sultanen knep det ene øje i og så på Hodja. Skulle den lille orm der virkelig være farlig, brummede han. Jeg har ikke nogen orm, sagde Hodja fornærmet. Hvad for noget, råbte sultanen. Tillader du dig at modsige mig, selveste sultan, Ali al-Rashid ben Suleiman Mahmed? Nej, det er dog det groveste. Du kan få hovedet hugget af, og det er lige med det samme. Vagt, vagt, kom hurtigt. Der lød trampen ude på gangen, og to store grove soldater kom bumpende ind. Hug hovedet af den frække laban, råbte sultanen til de to soldater. Imens stod rotten og smilede ondt, mens han plirrede med sine små gule øjne. Men lige med et fik han et meget fjoget udtryk i sit spidse blege fjæs. Hov, hold, stop, heb han forskrækket. Alle så forbavset på ham. Hvad skal det nu betyde, general? Brummede sultanen. Er I det alle sammen blevet splitteravne gale? Næh, peb rotten. Men kunne vi ikke nøjes med at sætte ham i fængsel, foreløbig? Hvorfor i alverden skulle vi dog det, brølede sultanen. Jo, pipede rotten og trippede nervøst. Jo, for han er den eneste, der ved, hvordan man får tæppet til at flyve. Sultanen kløede sig i øret. For pokker, grøntede han. Det forstår jeg ikke et levende ord af. Men jeg er ved at blive sulten nu, så jeg gider ikke at snakke med nogen af jer. Smid drengen i fængsel og lad os få lidt madro, så kan vi hugge hovedet af ham, når vi har spist. Og sådan gik det til, at Hodjas værste fjende reddede hans liv. De to soldater slæbte nu Hodja ned ad en mængde trapper. Dybere og dybere ned bar de ham, indtil de kom til en stor, fugtig kælder. Hvad er det for en fyr, I kommer med? Brummede en stemme inde fra den mørke kælder. Kan man da aldrig få ro hernede? Ja, hold nu bare op, Grumme, sagde den ene af soldaterne. Det er mere end 10 år siden, du har haft en fange i et af dine fangehuller. Ja, gamle Grumme, sagde den anden soldat. Efter at sultanen er begyndt at hugge hovederne af folk, har du som end haft det hyggeligt og fredeligt hernede. Fangevogteren Grumme mumlede noget om dumme soldater og raslede med en stor nøgleknippe. Nå ja, brumlede han. Det er jo kun sådan bedte fyr. Smid ham ned i fangehul nummer 7. Og skrub så af med jer. Hodja begyndte at vræle op og stride imod det bedste, han havde lært. Men det hjalp ham ikke det mindste. Han røg på hovedet ned i fangehullet og landede på nogle mugne sække, der dækkede gulvet. Ja, sagde Grumme og låste trammedøren med en af sine nøgler fra sit store nøgleknippe. Nu kan han ligge der og have det så godt. Imens vil jeg gå frem og tilbage her på gangen og holde øje med ham. Han vandrede lidt frem og tilbage i den mørke gang. Mumlede han. Det er i grunden helt rart at have en fange hernede igen, nu da man har gået her helt alene i 10 år. Helt rart, ja. Hodja så sig omkring i det halvmørke og fugtige fangehul. Gulvet og væggene var af sten, og oppe under loftet sad der spindelvæv med edderkopper så store som hønseæg. Det eneste lys i fangehullet kom fra et vindue på størrelse med et tændstikæske. Luk mig ud, skreg Hodja og ruskede rasende i trammelågen. I er alle sammen nogle rigtige bæster og skurker og slyngler og fæhuder og bøller. Ha, ha, mumlede Grumme, der stadig gik frem og tilbage. Ha, ha, der er sandelig liv i den unge mand. Da Hodja var blevet træt af at råbe og skille ud, satte han sig på de mugne sække og tænkte sig om. Og pludselig fik han et fornøjet udtryk i ansigtet. Ha, sagde han til sig selv og begyndte at le, som om nogen havde kildet ham under tæerne. Det her er jo lige netop et af den slags fangehuller, vi læste så meget om i skolebøgerne hjemme i Pirot. De er skumle og mørke, sådan nogle fangehuller, men der er altid en løs sten et eller andet sted. Og når man flytter den løse sten, er der en hemmelig gang, der fører ud til en dejlig have med en yndig prinsesse. Han gav sig til at lede efter den løse sten. Bare jeg kommer ud, tænkte han.
så skal jeg nok slippe fra hende, prinsessen. Der var ganske rigtigt en løs sten i fangehullets ene væg. Hodja fandt den lidt før middag, netop som han skulle kunne skimte solen gennem det lille vindue. Ha, tænkte han, og skubbede med rystende hænder stenen til side. De der skolebøger er slet ikke så tossede. Den løse sten sad i væggen helt nede ved gulvet, og da Hodja havde skubbet den til side, kunne han tydeligt se en smal gang. Han lagde sig på maven og ålede sig gennem den smalle gang. Men den gang Hodja havde fundet, førte ikke ud til en dejlig have med en yndig prinsesse. Nej, den førte som ind til et fangehul, der var lige så skummelt og fugtigt som fangehul nummer 7. Øv, sagde Hodja til sig selv. Sikke nogle møggange, de har her i paladset. I det samme hørte han fangevogteren Grumme gå forbi. Halløj, Grumme, råbte Hodja. Halløj med dig, gamle dreng. Det gav et sæt i den gamle fangevogter. Hvad for noget, mumlede han. Hvad er nu det? Han tændte en lygte og læste, hvad der stod på gitterdøren. Nummer 8, mumlede han. Jamen, dreng blev da sat ind i nummer 7. Han trissede hen til trammedøren foran nummer 7, og imens smuttede Hodja tilbage gennem gangen. Halløj, Grumme, råbte han. Halløj med dig, gamle dreng. Halløj, mumlede Grumme forvirret. Jamen, det er jo det rene hekseri, det her. Lad mig nu se. Soldaterne kom med én dreng, og nu er der to, som oven i købet ligner hinanden som to dråber vand. Hvordan i alverden går de dog til? Han stod lidt og tykkede på sit overskæg. Hør, sagde han til Hodja. Har du en bror? Nej, sagde Hodja. Ikke det, jeg ved af. Nu var gamle Grumme helt rundt på gulvet. Han tøffede frem og tilbage mellem fangehul nummer 7 og fangehul nummer 8, og begge steder sad der en dreng og grinede af ham og råbte, Halløj, gamle dreng! Det her går over min forstand, grundede Grumme, og trådte sig selv over tæerne af bare forvirring. Aldrig har jeg oplevet noget lignende. Hør, sagde Hodja, hvad er der galt, Grumme? Ja, grundede Grumme. Jeg kan ikke rigtig forklare det, men der sidder altså en dreng inde ved siden af, der ligner dig. Nå, sagde Hodja, det kan da ikke passe. Næ, mumlede Grumme. Men det passer nu lige godt alligevel. Ved du hvad, sagde Hodja, hvis jeg var dig, Grumme, så ville jeg lukke den knægt ud. Han har ikke noget at gøre her i vores fangekælder, vel? Næ, mumlede Grumme, det er du ret i. Han stod lige og tykkede videre på sit overskæg. Nej, råbte han pludselig. Hvad i alverden bilder den lille stod sig i grunden ind? Nu har jeg haft det fredeligt og roligt i 10 år, og så kommer den flab her og laver uorden i sagerne. Han fnøs rasende. Nej, råbte han, jeg smider ham ud. Det ved den søde majskrød, jeg gør. For mage til frækhed har jeg dog aldrig oplevet. Han tøffede hen til fangehul nummer 8. Ud med dig, råbte han, og åbnede glitterdøren. Ud med dig, og det er en rasende fart. Jeg har fået nok af dine frække streger. Ud, siger jeg. Og drengen i fangehul nummer 8 sprang som en kanin ud af trammedøren og forsvandt op ad travene. Haha, mumlede Grumme og tøffede tilbage til nummer 7. Så slap vi af med den lille fyr. Ja, vi gjorde så. Sådan en flab skal ikke komme her og lave uorden i vores fangekælder. Mere sagde han ikke. For i det samme opdagede han, at fangekælder nummer 7 var lige så tom som fangekælder nummer 8. Sultanens vrede. Hodja løb nu alt, hvad han kunne op ad trapperne. Et sted løb han lige ind i maven på nogle af sultanens mange koner, men denne gang behøvede han ikke at være bange for, at de skulle gribe fat i ham og slæbe ham ind til sultanen. Hjælp, skreg de. Det er ham den lille med lopperne. Lad os komme væk. Og så styrtede de til alle sider som skrækslagne høns. Da Hodja nåede til den lange gang, hvor sultanen havde sit værelse, hørte han nogen komme trampende. Uha, tænkte han og kryb hurtigt ind bag en af de høje vaser. Det lyder som soldater. Jeg må hellere gemme mig lidt. Der var to soldater, der kom trampende. Vi skulle hente ham, den lille dreng, sagde den ene af soldaterne. Han skal nemlig vise vores allesammen sultan, hvordan det nye tæppe skal flyve. Jaha, sagde den anden soldat. Og bagefter skal han have hovedet hugget af, den stakkels knægt. Nå, tænkte Hodja, da de to soldater var forsvundet. Nu må jeg skynde mig, inden de opdager, hvordan gamle Grumme har fjumret i det. Hodja krøb frem fra vasen og løb ned ad gangen forbi sultanens værelse og ind i rummet ved siden af. Der lå det røde tæppe. Hurra, råbte Hodja. Nu kommer sultanen aldrig ud at flyve.
Han smed sig på tæppet, og i et sus for han ud gennem vinduet, ud i Bugislavs blændende hvide solskin. Men i sultanens værelse sad sultanen og rotten og drak vin, mens de ventede på, at soldaterne skulle komme med Hodja. Hør, brummede sultanen og hældte mere vin op. Gå ind og hent tæppet, og lad os se på det. Rotten tømte sit vinglas og rejste sig dinglende. Pepan, jeg tror, jeg er blevet en lille smule fuld. Jeg er ikke vant til at drikke vin. Han fumlede ud af værelset, mens han lå hæst. Men et øjeblik efter kom han farne tilbage, som om fanden var i hælene på ham. Her, sultan, peb han forskrækket. Tæppet er væk. Hvad er det? Råbte sultanen og rejste sig for første gang den dag. Hvad skal det sige, general? Peb rotten, mens han forvirret trådte både sig selv og sultanen over tæerne. Ja, jeg ved det ikke, hertul, sultan. I det samme hørte de begge to en stemme, som sagde, Hallo, I to skurke! Hvad? Hvor? Råbte sultan. Hvem taler? Han fik øje på Hodja, der sad på sit tæppe ud i luften uden for vinduet. Hvad? Skreg sultanen og blev rød i hovedet som peberfrugt. Vil du straks komme tilbage med mit tæppe, eller du får hugget hovedet af? Men Hodja lå bare, tog en lille flyvetur over den store plads og fløj tilbage til vinduet. Jamen, det er jo en skandale, råbte sultanen. General, samle hærene og alle mine soldater og send dem i krig mod den lille modbydelige størrelse der. Hurtigt! Sagde rotten og hoppede af forskrækkelse. Hvordan samler man hærene og alle soldaterne? Åh, skreg sultanen rasende. Du er dog den dummeste general, jeg nogensinde har haft. Sagde rotten og hoppede endnu mere. Er jeg det? Ja, råbte sultanen. Den dummeste og mest uduelige general i hele Bugislav. Du kan få hovedet hugget af, og det er lige med det samme. Vagt! Vagt! Åh nej, hylede rotten. Åh nej, herr Tull af sultan. Nå ja, sagde sultanen lidt mere venligt. Så venter vi med at hugge hovedet af dig, til vi har spist. Jeg føler mig også forfærdeligt sulten oven på det her. Hvordan det videre gik rotten, og om han virkelig fik sit grimme, blege hoved hugget af, det ved vi ikke. For da Hodja havde hørt sultanens sidste ord, fløj han sin vej. Ud over Bugislavs vældige stepper og ørkner fløj han, mens han fornøjet skrålede i vildens sky.